Vores idé det er et konkurrenceshow, hvor folk de bliver udfordret i klassiske spejderaktiviteter. Vores show kommer til at foregå i 4 faser, som først er noget pakning, så noget holddeling, så selve udfordringerne, og til sidst en præmieoverrækkelse. Pakningen, der kommer folk til at komme ind i et eller andet sted med en masse friluftsartikler, f.eks. en spejdersport eller en friluftsland, eller måske en lagerbygning med en masse spejderaktiviteter. Og så får de en fast mængde tid, hvor de skal pakke en masse genstande, de skal bruge til resten af udfordringen. Bagefter det, så er de blevet inddelt i hold, og nu mødes de med deres hold. Og så skal de hurtigt lære hinanden at kende og finde ud af, hvad i alverden har vi pakket, før de begynder at blive givet udfordringer. De udfordringer, det kan være klassiske spejderaktiviteter, som starte et bål, fælde et træ, lave noget mad, som regel vil man skulle gøre det på bål eller en trank, jamen så skal man jo huske, at man har pakket dem. Måske skal de lave en soveplads, det kan foregå over 24 timer, er der nogen, der har pakket et telt, den slags. Det, der så giver en spænding i det her, det er, at som man bruger tingene, så mister man det materiel, man har pakket. Skal man lave et bål og bruge en sav, jamen når du har savet dit brænde, bliver saven taget fra deltagerne. Til sidst, så bliver de her hold, de bliver bedømt, hvem har gjort ting bedst, hvem har gjort ting værst, og så kommer der en stor præmieceremoni. Showet det vil teste egentlig klassiske spejderaktiviteter, hvor vi møder ting som opfindsomhed. Det her det går ud på at være beredt på de opgaver, man nu engang kan møde.